I den her video skal vi snakke om kameravinkler. Og kameravinkler handler om, hvor kameraet peger henad, og hvor kameraet er placeret. Når seeren ser de billeder, der er optaget med kameraet i en hvilken som helst vinkel, så vil seeren se billederne fra et bestemt perspektiv. Der er i alt 6 perspektiver, som jeg vil gennemgå i den her video, hvor de første 3, jeg vil snakke om, det er de allermest grundlæggende perspektiver. Det mest brugte og naturligste perspektiv, det kalder vi normalperspektiv. Og det er, når vi holder kameraet i øjenhøjde, og når vi holder kameraet vandret. Ikke sådan her. Og ikke sådan her. Men vandret fuldstændig lige. Det skaber en realistisk visuel oplevelse, som svarer til den måde, vi i forvejen ser virkeligheden på i øjenhøjde. Og det var. Normalt perspektiv er som sagt det mest normale, og det er det, man bruger som udgangspunkt. Så benytter man sig af andre perspektiver af forskellige årsager. Det kan være for at skabe et æstetisk pænt billede. Det kan være for at fremkalde nogle bestemte følelsesmæssige stemninger i filmen, eller det kan være simpelthen på grund af bare variationen, så at det aldrig bliver kedeligt at kigge på billederne. Så udover normalperspektivet, der har vi 2 andre perspektiver, som du udmærket kender fra tidligere tider. Det er fugleperspektiv og frøperspektiv. Fugleperspektiv, det er, når kameraet er placeret højere end motivet. Så hvis jeg er motivet, så vil kameraet være placeret. Jeg hopper lige lidt længere ned her, så vil kameraet være placeret ovenover mig. Og det kan være bare ganske lidt ovenover mig, og det kan være helt ovenover, og det kan også være langt opad. Lidt ligesom, at der kan være forskel på normalperspektiv. Kameraet kan holdes oppe og nede, så kan og kigge og pege lige ud. Så vil fugleperspektiv, der vil den være højere end motivet, og kameraet vil pege nedad. Lidt nedad eller meget nedad. Fugleperspektiv bliver brugt til mange forskellige situationer. Sådan umiddelbart, så kan det være for at skabe overblik og se nogle mønstre eller former i et landskab eller i en by fra oven, som ligesom får den her fornemmelse af rum. Det kan være mønstre i en folkemængde. Hvor er der mange mennesker, hvor er der få mennesker hen og sådan noget, den slags ting. Men fugleperspektiv bliver også nogle gange brugt til at fortælle noget om de karakterer, man kigger på. Det kan være, at man gerne vil prøve at fremkalde en fornemmelse af, at karakteren er sårbar eller ensom, eller at nogen kigger ned på. Især den der ensomhedsfornemmelse, den kan man skabe ved et fugleperspektiv, og hvor kameraet er langt væk, så man skaber den her afstand fra seeren og ned til karakteren, der bare fylder meget, meget lidt på billedet. I frøperspektiv, der er kameraet placeret lavere end motivet, og det giver modsat fugleperspektivet en fornemmelse af at se op på andre. Så hvis jeg tager billedet sådan opad på mig, så vil jeg se større og måske mere skræmmende ud, end jeg vil gøre i virkeligheden, hvor man holder kameraet i normalperspektiv. Derfor så bliver frøperspektivet ofte brugt til at fortælle, at en person er overlegen eller har magt. Eller måske er vedkommende truende eller uhyggelig. Her er der en scene fra Titanic, hvor de 3 grundlæggende perspektiver er brugt i samme scene.
Så er vi kommet til de sidste 3 perspektiver, som jeg har med i den her video. Og den første, det er den, der bliver brugt allermest. Den hedder Over the Shoulder, OTS, som den bliver kaldt. Den bliver brugt rigtig ofte, når der er dialog og samtale. Og det handler simpelthen om, at kameraet bliver placeret sådan bag skulderen på en person, og så filmer den over skulderen, over the shoulder. Og den bliver for det meste næsten altid brugt i en situation, hvor der er 2 mennesker, der taler sammen, eller flere mennesker, der taler sammen. Og det gør, at man som ser får en fornemmelse af at være måske deltager i samtalen, eller sidde meget tæt på at lytte, hvad der bliver sagt. Den bliver brugt rigtig meget. Prøv at holde øje med, når du ser en film næste gang, om der ikke bliver brugt det perspektiv. Et andet perspektiv, der også bliver forkortet, det hedder POV, det er Point of View. Og det handler om, at kameraet bliver placeret det sted, hvor en karakter er. Man får fornemmelsen af selv at være karakteren, eller selv at se det, som karakteren gør. Og altså, så kameraet bliver altså placeret, forestil sig, i øjnene på den her person, det handler om, at man skal komme tæt på. Jeg har nogle eksempler her. Og her er der for eksempel en fra Ringenes Herre, hvor Frodo og de andre hobbiter, de flygter fra ringånderne. Og indimellem så kommer der et point of view perspektiv ind, hvor vi sådan ligesom får en fornemmelse af selv at være iblandt de her hobbiter og se, hvad de ser. Og vi bliver bange sammen med de her hobbiter. Get off the road! Quick! What's that? Anything? Nothing. What is going on? That Black Rider was looking for something. Or someone. Frodo? Get down! I have to leave the Shire. Sam and I must get debris. Right. Buckleberry Ferry. Follow me. Det sidste perspektiv i den her video, det bliver nok mest kaldt Dutch Angle. Det er i hvert fald det, jeg oftest har hørt det tiltalt som. Men altså hollandsk vinkel på dansk, det handler om, at man i stedet for normal perspektiv, hvor horisonten er lige, så bliver kameraet tiltet lidt, sådan at horisonten bliver skrå inde i billedet. Og når man gør det, så er det simpelthen for at skabe en fornemmelse af uro, og at noget ikke er helt, som det skal være. Vi synes ikke, det er naturligt, og vi bliver utilpasse, når vi ser et billede, hvor horisonten hælder. Det er ikke rart at kigge på. Så noget er altså ikke helt, som det skal være. Det kan også være, at man er faret vild, og svært ved at finde fodfæste, eller hvad det kan være. Jeg har nogle eksempler her. En fra Mission Impossible, hvor den bliver brugt. Og her er der i Die Hard, hvor der bliver brugt Dutch Angle. I spent a weekend at a combat ranch. You know that game with the guns that shoot? 33. Stockwerk. Kommt. Sofort. But what do you want with the detonators, Hans? I already used all the explosives.
Or did I? Oops. No bullets. You think I'm fucking stupid, Hans? You're saying? Det var de 6 kameravinkler, som jeg havde til dig i dag. Og så vil jeg sige tak og ønske jer god arbejdslyst derude.